der var jo gymnastiksalene, og så var der bygget en ny aula og en glasgang og med kantiner og så videre. Det blev revet ned i vinter. Så allerede i år, der har vi haft flyttet vores idrætsundervisning ud til hallen ude i Spektrum. Og fragte elever frem og tilbage på den måde. Nu mister vi så vores musiklokaler, vores hjemmekundskabslokale og vores bibliotek og en del klasselokaler. Så næste skoleår, der skal vi så rykke lidt tættere sammen i huset, så man kan sige lidt populært, og så klare os med den plads, og de ændringer, der sker dag for dag i øjeblikket. Så kommer der en lang periode, hvor det bliver lukket af, og så sker ændringer med indestanden. Men det er alt sammen rigtig spændende, men der er nogle af de lærere, der har ryddet op i faglokalerne nu her, der har tænkt, hold da op. Altså, jeg ved ikke, om nogen af jer har prøvet at flytte, men jeg har personligt selv flyttet sådan cirka hver 5. år. Og det har været rigtig godt i forhold til, hold nu op, hvor får man det samme. Jeg tænker, hvorfor børn kunne vi ikke få lov til Anne, stop. Vi går over. Det må du væk fra. Der kunne man dele, hvad man selv. Ja, det er 3 små. 2 den der. Det kan man jo ikke i dag. Det følger det. Ja, fordi det er nej, det gør jeg ikke for meget. Det er nok 7.000, han har, men ja, det er alt for meget, det gør også. Ja, det gør også. Ja, så kunne jeg også høre, at I også havde svært ved at finde ud af, hvem hinanden var. Men det har været en stor fornøjelse at være med, og vi siger tak til jer alle sammen. Og jeg hænger ved lidt endnu, men ellers så må I have en rigtig god dag resten af dagen også. Han har lidt bag til, og så er han skæg. Han har været i stand til at skaffe lidt læsestof. Nu ved jeg ikke, om I er bekendt med det, eller hvad? Nå, ikke sådan i detaljer i hvert fald. Men det er historien om den danske folkeskole fra før 1780, og så op til efter 1970. Så kan den ene jo begynde bagfra, den anden kan begynde forfra, så kan I simpelthen mødes på midten. Det er rigtigt, men det skulle I bestemt ikke have gjort. Det er flot, det skulle I ikke. Tusind tak. Jørgen Spare, han har haft fingre i det der, og været med til at fabrikere det. Og den historie kan han selv fortælle. Så det håber vi, at I får tid og lyst til. Ja, vi siger mange tak for det i hvert fald. Og hvis det så bliver for tørt alt sammen, så kan I jo holde en Hej, det er alt for flot. Så kan I holde en pause, og så kan I tage et lille glas i ny og næ. Ja, Tak for hjælpen. Tak. Ja, tak for det. ja, det var flot. Lave layout på dem og sætte dem op og så videre. Den der har jeg så arbejdet på i 3 år. De der 5 bind der. Det er ikke uafbrudt, men indimellem. Og det er det er resultatet af et stort forskningsarbejde, der har været kørt på Danmarks Pædagogiske Universitetsskole i Emdrup, som nu er lagt ind under under Aarhus Universitet. Der er sådan nogle forskere derfra. Det er finansieret af dels de der forskning og dels udgivelsen af bøgerne, der er finansieret af Carlsbergfondet. Og sådan er det med mange af de ting, jeg laver. Det er sådan nogle fondsfinansierede ting, fordi der er jo ikke nogen, der der forlaget, der binder ind med at lave sådan et værk som det der, hvis de så skal gøre det med forventning om, at der er nogen, der køber det, så vil det også blive rigtigt. Det er sjovt, der har altid været 2 vandløb her.
Tror I alle er her? Det er ligesom i børnehaven. Ja.